Og hej med jer. Velkommen til Heidi og Mortens skønne hjem her på Hovstien 30 i Boeslund. Lige nu der står vi i det her nye kvikkøkken fra 2023, og ud over køkkenet, så har familien fået lavet flere moderniseringer siden 2022. Der er blandt andet blevet renoveret badeværelse, der er skiftet døre, og der er kommet nye spots i hele boligen. Så her venter altså en indflytningsklar bolig med 5 værelser ud over stuen, hvorfor boligen er helt ideel til børnefamilien. Vil du tage over herfra? Det kan jeg sagtens. Prøv at følge med, så skal jeg fortælle jer lidt mere. For ikke nok med, at vi har et hjem, der står klar til indflytning, så har vi altså også et hjem godt beliggende her i Boeslund. Her kan byens børn gå til hallen og de grønne sportsarealer. Der er god afstand til børnehave. Og udover det, jamen så er der også direkte busforbindelser til de omkringliggende skoler. Så hvis du har børnene, så har vi boligen. Velkommen til.